våd, bro. Jack. Min også. Ja, jeg er på. Der var så på min derude. Fortsæt den. Der er givet. Ja. Okay. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er vi taget ud for at fiske efter arbor og gedder med live minnows. Så husk at se med til sidst i videoen. Og det var meget ærgerligt, fordi jeg fik det ikke på video, fordi vi var lige kommet derud, og jeg havde ikke tændt op på GoPro, men jeg fangede en lille bitte babygede her. Babygede. Tro mig, 5 minutter at fange. Okay, vi har lige hooker igen. Vi fangede en før, men jeg fik det ikke lige på GoPro igen, hvor der er noget. Ja. Den fik jeg slet. Ja, yep. Den er god. Det er en gede, det her. Nej, tang. Hvad? Jeg har ikke en tang, og det er gede. Fuck. Jeg håber, den er lille, når den ser løb. Er det en gede, det der? Oh my god, det er kæmpe. Det er en kæmpe gede. Hvordan skal vi få den op? Fuck, mand. Nej. Vi er nødt til at flippe lortet. Vi har ikke gede på fange på. Fuck. Har du slugt den? Oj. Skal jeg prøve at mouth? Nej. Den sidder lige i læben. Fuck, mand. Skal jeg prøve at... Ja, nej, Emil. Okay, jeg fjerner tangen, skal du flippe. Ja. Det er ikke en tang. Jeg kan ikke få den op, Emil. Jeg kan ikke få den op sådan her. Fuck. Nej. Ja. Jeg har ikke givet for at fange. Hvor spændende skal vi tage den? Emil. Her. Lige her. Kom nu. Tag den nu. Nej. Tag den nu. Bare tag den bag i hovedet. Tag den, og så løft den. Tag den. Ja, så løft den. Jeg kan ikke. Den Jo. er glat. Nej, du tager den bag i hovedet. Sådan her. Det er godt, det der. Og så løfter du den op. Oh my god, den er faktisk ordentligt tyk, mand. Og den sidder lige i læben, hvor det er lækkert, det der. Emil. Fuck, mand. Fuck, den ryger ikke. Ja. Det sidder stadigvæk i hovedet. Den sidder stadig på, men den sidder meget løst, Emil. Emil, tag den. Tag den nu bag i hovedet. Seriøst, Emil. Jeg vil ordentligt gerne have et billede. Tag den. Hallo. Ja, og du holder den rigtig godt fast nu, okay? Jeg har den. Mit billede. Den har det ikke godt, når den skal. Min telefon. Tag den lige der. Jamen, jeg har fiskefinger. Bare fuck det. Frem med hænderne. Okay, så er du nødt til at give den et skub. Nej, Den har det ikke godt, når den... Prøv at se, hvad den hæver. nej, den er på. Tag den. Er den på? Jeg har. Ja. Det er arbor. Er det en arbor? Nu er den en arbor her. Ja, det er en arbor. Er den god? Det er en god arbor. Det er fin arbor. Den er større end min. Holy moly, den er faktisk god. Det er nok et PB, det der. Ja, det er Emils PB, det her. Nice, Emil. Vent, har jeg ikke også søgt ud? Eller er det bare min? Nå, her. Der er din arbor. Bare tag den. Ja, ud med den. Emil! Jeg har også. Nej, fuck. Okay, tag den. Jeg har også. Ja. Den jakker ikke til. Nej! Yes! Den er på. Det er også en arbor. Nej, det er en arbor. Den er god. Den er også god, den her. Okay, den er stor. Det er en god arbor. Den har slugt den lidt. Nej. Kun lidt. Den er sådan slugt den lidt. Emil, tang. Hvor han er tangen? Her. Nej. Nej, den er her. Ja, jeg putter lige der. Jeg putter lige en nævne mindre på og kaster den ud igen. Bro, det er back-to-back arbor. Tag det lige i min lomme. Det. Jeg har det også! Skal jeg tage den? Nej. Ud med den der. Ja, jeg er på. Det er stor. Det er en arbor. Det er en fin arbor, det der. Bro, vi fanger bare. Okay, det er en meget lille arbor. What the hell? Det er et fisk. What? Vi har lige fanget 3. Sådan back-to-back, Emil. Så er der lige min telefon. Den her du stadigvæk bruge den der. Bro. Så? Hvis vi lavede en fang af æd, så ville vi have masser af arbor. De spiser. Oh my god. Vent. Nej, Emil, ikke tag den. Eller jo, tag den. Ja. Oh my god, der er faktisk skede på. Jeg kan rykke de tang. Ryk linjen. Fuck, den her. Er det god? Jack. Grusefischen. Papa, det er grusefischen. Nå, den er faktisk god. Emil, ind med den. Vent. Forfang. Ups. Det har vi ikke brug for her. Aborhovedet ikke stadig på linjen. Oh my god, op med den. Emil. Jeg er nødt til at give løs bremse, hvis du flækker, så flækker den linjen. Ja. Oh my god. Jeg er bange. Kom her. Fuck, den er stor.
Men hvordan fuck får vi krogen ud? Ellers så bliver jeg nødt til at ringe efter min far. Ja, så sådan... Ellers så må vi gå op og spørge dem. Oh my god. Ja, de har en tang. Oh my god. Så vi kunne ikke lige finde vores tang, så Og Arborg må stadig... Kom her med den, kom her med den. Jeg tror, det er din... Jeg skulle til at sige, det er din PB. Jeg er helt våd, bro. Vi skal bare gøre den træt. Det er nu med stang, det her. Yo, what the hell? Og den er ikke engang sådan super stor. Jo, nej. Bro, hallo. God. Garlig. Og den tager en tur mere. Ja, den tager 100% en tur mere. Lad os se, lige så snart jeg kommer her og skal til at tage den. Eller hvad? Vent. Der tager den en tur til. Er den kroet rigtigt? Det ved jeg ikke. Det ligner, den er kroet i siden. Jeg tror bare, det er lignende. Fuck! Jeg står den her. Jack, vi har brugt en sang. Ja. Er det hjemme? Jeg ved ikke, jeg håber, ejerne er hjemme. Du hold den lige nede i vandet, jeg løber lige op. Jeg bliver nødt til at løbe op og spørge. Så lige her tog jeg mit GoPro af og slukkede, fordi jeg ville løbe op og hente en tang. Nogle af ejerne deroppe havde måske en. Og så lige når jeg slukker, så hopper geden sådan en halv meter op af vandet, ryster, og så ryger krogen. Der er noget på den her. Og boom. Yes. Ja, der er noget på. En lille aborre. Det er nummer 4 for mig. Hvor langt kan den slukke den? Ikke særligt. De æder bare de der minnows. Ja, de sluger dem bare. Jeg føler ikke, jeg har brug for et billede med den her. Ja, de havde skarpe finder en Arborg. De har også pik på ryggen. Kom nu. Nej, svøm videre. Svøm videre. Kom nu. Så du må ikke lave det der på den. Ja, det gør det. Jeg håber. Arborg. Oj. Back to back. Hop, sæt den. Der er givet. Ja. Jeg løsner lige bremsen lidt. Det er nummer 4. Oh my god. Fuck, det er stramme. Oh my god. Ui, den er god. Den er ikke stor. Nej, den er ikke særlig stor. Kom her. Hvor godt så hugget. Ret godt. Jeg bliver lige nødt til at stoppe. Hugget kan vi stå. Nej! Hvis I gerne vil se flere geder og arborg-videoer, skriv det ned i kommentaren. Og jeg synes, det var en meget god dag. Vi fangede sådan 8 arborg og på en måde 4 geder. Altså 2 af dem fik vi op på land, 2 af dem røg af lige inde ved kanten. Og hvis vi havde et net, havde vi nemt fået dem. Men vi havde ikke lige tænkt os at fange geder, men ja. Tusind tak, fordi I så med på den her video.